Ja, så er det blevet sommer, eller det vil blive sommer, og det er derfor også blevet tid til, at jeg skal have klippet den her manga her, fordi den er godt nok ved at være blevet stor. Så det vil være på tide til at få styr på toppen. Så det vil jeg gøre nu, og så ses vi om lidt. Ja. Som jeg sagde før, så er det tid til at blive klippet, og derfor skal vi i gang med trimmeren. Så lad os bare springe ud i det, og så se ad, hvad vi kan få gjort ved den her frisyre her. Og vi prøver at komme igennem det hele her. Det er godt, at vi er langt over. Ja, det skal sgu ikke så meget. Nu prøver det den anden vej. Omvendt hanekam her. Ja. Det er så blevet så langhåret her, det er helt vildt. Så væk med det hele. Vi gider ikke have det mere. Så. Vi ses om lidt igen, mens jeg fortsætter med det her. Jeg styrer på det. Imens jeg var i gang med at klippe mig selv her, så stoppede min optagelse lige pludselig. Jeg ved ikke hvorfor. Det kamera her, det er begyndt at få sig eget liv en gang imellem. Men indtil videre, der er vi da fået fjernet lidt. Jeg har stadigvæk en masse her om bagpå, vi skal have styr på i det garn her, men... Ja, barberingen skal vi også lige klare bagefter. Men der er stadigvæk masser af garn her i nakken og den ene side. Det går bare lidt værre sådan her. Nej, videre med det. Så lad os se, hvad vi kan gøre ved. Så vi skulle få taget det meste af det. Og så er vi ved at være sommerklar. Nu må vi bare lige at få de der små totter, der nu eventuelt er tilbage. Få dem fjernet, og så tager vi klar til grille aften og godt vejr. Det her ligger så hele bjørnemange. Det kunne have været mere, men det var det. Væk med vinterhårdt. Vi ses.